Goddag igen, og velkommen til Morgen på TV. Jeg er John Olsen, jeg er YouTuber, og jeg er ved at lave en ny videoserie, der hedder Leo Vegas Spilautomater, hvor jeg prøver at spille på alle 510 spilautomater, men det kommer nok til at tage rigtig, rigtig lang tid. Yes, det her er så video nummer 13, og jeg har simpelthen noget hernede til. Og jeg har været inde og tjekke, vi er nede i bonuspenge, jeg har tabt 500, jeg har sat ind i dag. Og vi er nede i bonuspengene, jeg havde en lille gevinst på par 30 kroner, 35 på den her. Og jeg har været inde og tjekke, at man kan godt bruge bonuspenge, det er ikke alle spil man kan. Men den her kan man godt, det gør jeg lige, så jeg ikke begynder at optage og alt muligt. Er der simpelthen en grund? Jamen det her er Wonder Woman Goals. Jeg kender den ikke. Får gratis adgang til spilbonus med future køb en bonus. Yes, men vi går ind i hovedspillet og indsats selvfølgelig ned. Ja, det er så en 2,5 kroner. Det er så lidt farligt for min saldo, fordi jeg har 201. Og det var sådan en forkerte information. Men det er så hernede. Ja, og husk, man kan altid pause videoen og kigge på. Ja, for jeg kan ikke altid læse det op. Jeg har jo optaget mange slots, og der er nogle gange, der er mega meget tekst, og jeg overgår simpelthen ikke at læse det op. Men det her er så de høje udbetalinger, og de giver ikke særlig meget, kan jeg se. Og de er meget lave. Og det er de lave udbetalinger, og så er der en spredergevinst. Og så er der noget andet. Alle gevinster undtagen spredergevinster vises ved siden af aktiv spillerlinje. Alle gevinster undtagen spredergevinst. Det her er en spredergevinst. Jeg ved ikke om man skal have tre af dem, så får man et eller andet. Yes. Høje spredergevinster udløs symboler, der vises på hver position på hjulene. Kun højeste gevinst udbetales per linje. Så er der Wilds. Free game, skal man nok have tre af dem. Mini jackpot, major, mega jackpot. Yes. Hvert hjul har samlet mystery symboler, som er erstattet med et tilfældigt symbol, før hver hjul drejes. Alle mystiske symboler er erstattet, alt muligt. Yes. Det er Wild og Expanded Real. Der er sådan noget bonusspil. Wild vises på hjul 2, 3, 4. Vil udvide sig at blive en Expanding Wild Real. Wild udvider sig kun, hvis Expanding Wild Real er en del af den gevinstgivende kombination. Efter alle Wild har udvidet sig til Expanded Wild Reels, vil alle vindende kombinationer blive evalueret. Yes, der er en masse tekst her. Og der er en mini jackpot, major, mega. Som vi nok ikke rammer. Free game bonus. Er der de her symboler. 3 spredte free game. Farter free game bonus. Ja, det er de her vi skal have her. 3 af dem. For at begynde at vælge en at følge gratis spilscenarie som skal spilles. Der er simpelthen 8, 16, 25. Gratis spil. Og der er en masse regler og alt muligt. Vi kommer nok ikke til at ramme 25, det ved vi ikke. Yes, buy bonus knappen for indsats eller andet, det er muligt. Det skal vi ikke, fordi vi har næsten ikke nogen penge. Og så er der 40 spillinjer. Og alt muligt juridisk oplysning. Husk, man kan altid pause, kig, afslut. Og yes. Lad os se, hvad der sker.
Men igen, skulle vi være super heldige og lige ramme et eller andet rigtigt, det er jo 2,5 per spænd, så vi kan godt vinde over 200-300-400. Hvis vi gør det, så synes jeg, så skal vi tage pengene videre. Oha, det var godt. Det var hurtigt. Men det er så, det ved jeg ikke. Jeg skal prøve 16. Det er altså den, der kan give mest. Nu, lad os prøve den på 16. Ja, hun erstatter de her bogstaver her. Okay, runde 23 kroner. Står op i højre hjørne der, samlet bonusgevinst. Men det, jeg synes, vinder vi 200-300 helt vildt. Jeg synes, så vi skulle sige farvel og tak. Ja, jeg kan ikke rigtig komme, jeg skal have nogle penge at spille for, ellers kan jeg ikke komme videre. Startet med 201 bonuskroner. Men det bliver jeg nødt til også at lige lave sådan lidt kortere videoer. Faktisk, når vi har lavet nogle penge. Det er 2,5 per klik, så 50 klik, jeg ikke vinder noget, det er 125. Men vi har næsten vundet 50 spins, det er 125. 50 spins, så... Ja, 109. Så vi faktisk... har lidt overskud. Jeg synes det er meget rart at have noget overskud med til næste spilmaskine. Det må da give lidt. Men som sagt, kunne være rart lige at have noget overskud med videre. Det er ikke for at være en tøsdreng, men jeg skal også tænke på mit projekt. Der er 510 spilmaskiner, så hvis jeg kan komme videre med et lille overskud, det er altså meget. Nu fra 201 til 360, det er faktisk 150.
jeg har faktisk lidt over 100 i overskud. Det skulle også meget rart at have med videre til næste, ikke? Fordi jeg ikke kan lide den her. Yes, men det skal man altså også gøre. Man skal også stoppe på de rigtige tidspunkter. Så ved du, det tror jeg simpelthen, jeg vil gøre. Fordi vi har simpelthen en lille overskud her nu. Som vi kan have med. Nu har jeg tabt en kuglepind. Ja, jeg skal bruge den kuglepind, den ligger der. Og jeg vil simpelthen skrive 319. Hvad der skal have en anden kuglepind. Den her vil ikke skrive. Så men alt det kunne jeg selvfølgelig også gøre, når jeg gør det off-cam. 300, og det gør jeg bare, jeg glemmer det bare at gøre det. 319,72. Yes, har 1818 kroner, det er ikke særlig meget, men det er så nok. Hvis vi kommer videre. Og det var simpelthen det her Wonder Woman Gold. Og free game. Vi fik de der free games og alt det der. Yes, jeg har simpelthen ikke penge til det, og der er 500 spillere som er. Jeg er nødt til at sådan også tænke på, hvordan jeg overlever det her ugen. Sagt, hvis jeg taber 100 kroner per spilautomat, der er 510. Det er 51.000 kroner, det kan jeg ikke. Så kommer jeg aldrig til at lykkes det her. Jeg synes, vi tager videre til den næste. Og cut.